Hvem vil vinde? Et hold med 11 Paul Pogba, eller et hold med 11 N'Golo Kante? Kante. All day. Really? Hvem fanden skulle temperatur? Hvem skulle skabe noget? Jeg har set Kante. Kante, han har skåret mod langskud mod netop United før. Han og nu er det med venstre skøjt, tror jeg. Ja, han scorede 2 mod United. Gode mål. Ja. I samme sæson. Var begge trykker faktisk med venstre? Ej, men... Var begge trykker med højre? Eller sådan en af dem? Jeg ved, den ene af dem var med højre. Nå, jeg synes, en af dem, det var sådan... Hvad kan han trykke med venstre? Nå, det er også lige meget. Jeg vil i hvert fald bare sige, jeg stemte på den her, der stemte jeg på Pogba. Why? Selv som Chelsea-fan, selv som en, der forguder Kante. Og det er simpelthen bare fordi, jeg elsker Kante mod United i går. Vanvittig. Han var vanvittig. Yeah. Ja. Men Pogba, han kan bare skabe noget offensivt. Hvor Kante, ja, han er en workhorse, han vil være, altså hele banen vil jo være, altså du vil ikke kunne gøre noget. Nej. Men han vil heller ikke kunne skabe noget. Det ved jeg, altså hvis man tænker, fodbold er jo mere end blot at skabe chancer. Ja. Hvis du kigger på Leicester. Ja. Altså det har jo altid været en trup, der bare kæmper og løber, og det der, fordi det er bare det mentale. Det ligger inde i spillerne, jeg skal løbe, jeg skal kæmpe, jeg skal løbe måske 12-13 km hver kamp. Ja. Hvor jeg tror Pogba, han er bare sådan, at han er ikke... Han vil gerne have det nemt, hvis han kan få det nemt. Okay. Men hvis han har 11 af sig selv, så er det ikke nemt. Nej. Så bliver der ikke rigtig løbet retur. Der bliver ikke rigtig kæmpet og så videre. Kan vi vide, om de der 11 på bassen vil stå og blive sure på hinanden, eller sådan noget, og blive sådan rigtig over for hinanden? Bare sådan, men det skal så dog sige, at jeg vil faktisk håbe, at Pogba han vandt. Ja. Bare så jeg kunne se 11 Pogba bare stå dab. Oh, oh my fucking god, dude. Oh, det ville være mean. Det kunne være sjovt. Okay. Men nej, jeg tror Kante han vil vinde den duel. Jamen jeg vil så også sige, ja, nu er jeg er stadig lidt på Pogba, men også et godt argument for Kante, det vil være simpelthen det her med at de vil, altså Pogba vil ikke kunne få skabt noget, så et hold med 11 Kanter vil basically have bolden hele tiden. Og hvis du har bolden hele tiden, så kan du ikke undgå til sidst at skabe et eller andet bare på grund af fordi, at der er så meget. Fordi der kommer lige sådan en enkelt blunder for Pogba, hvor han lige mangler koncentrationen. For eksempel der mod Arsenal, hvor han begår det der dumme straffespark på Bellerin, for han tænker sig ikke om. Okay. Det gik lidt for stærkt, lidt for hurtigt. Og så skal Kante nok sparke den ind. Okay. For han er iskold på straffe. Aldrig fem spark. Men altså